Hej og velkommen til den her video, hvor vi prøver at kigge lidt nærmere på vores DMC-100 tankampermeter. Det er et super fint tankampermeter med mange fede funktioner. Lad os starte med at åbne kassen og se, hvad der er inde i. Lad os prøve at åbne op og se, hvad der er inde i kassen. Der er sådan en fin lille kvalitetskontrol stempelsmarkat, hvad vi kalder det. Så har vi selvfølgelig selve tankampermeter, det er ikke med dig. Og vi prøver lige at zoome lidt tættere på, og den store fornøjelse er at hive skærmbeskyttelsen af her. Så er selvfølgelig en lille manual, den bruger vi ikke lige nu her. Jeg gør i hvert fald ikke, det er ikke med dig. I kassen er der også, som var dit her, en temperaturprobe. Et USB-C ladekabel til det indbyggede 500 mAh batteri. Sidst men ikke mindst har vi selvfølgelig et par testkabler med en meget fin spids på. Lad os prøve at kigge på funktionerne her i DMC-100. Jeg går ikke helt i dybden med præcis, hvordan du kan bruge alle funktionerne, og hvor nøjagtigt man kan bruge det inden for hver forskelligt felt. Men det er bare sådan lidt en gennemgang for at se, hvad du kan forvente, hvis du køber sådan et produkt her, af de basale muligheder, der er. Så lad os prøve at starte den op, og så se, hvad vi har at tilbyde. Vi er her på forsiden. Vi har forskellige måleområder hernede, alt fra ampere, volt, ohm, kapacitet, hertz og en live til at måle op mod stikkontakt osv. Vi har en min- og max måling, en aktuel måling, og her kan vi se, lige nu er vi i vekselstrømsmode. Vi kan selvfølgelig skifte over til jævnstrøm også. Hvis vi klikker ned på piltasten, enten den ene eller den anden vej, så skifter vi over her til volt eller spænding. Så lige nu er vi på jævnspænding, men vi kan selvfølgelig også slå over på vekselspænding. Lidt det samme som ampere, samme funktioner osv. Hvis vi klikker videre, så har vi her ohm, og her i mode så har vi 3 forskellige funktioner. Den næste er til at måle kondensator med, eller kapacitet. Igen min max. I den her er der kun et måleområde. Næste funktion, hertz, og et hurtigt klik skifter over til temperaturmåling. Det kræver selvfølgelig lige, at vi monterer vores temperaturprobe i med dig. Og sådan der. Den sidste funktion her er til at se enten via målekablerne eller via funktionen heroppe, hvor vi kan måle for eksempel på stikkontakt eller kabel og se, om der er spænding eller strøm i det. Lad os lige prøve at sætte målekablerne i. Se på nogle af de andre smarte funktioner. En af de super fede features ved DMC-100 er muligheden for at lave en datalogning, mens du står og måler et eller andet. Så du holder det mode nede i 2 sekunder, kommer den her graf frem. Og mens du måler, hvis der er noget, du skal gemme som historik, tager du lige og laver et hurtigt klik på Save eller menuknappen her, så gemmer du din aktuelle måling. Og det kan man gøre mange gange. Der er 8 visninger på displayet her, men du kan blive ved med at trykke på den, hvis du har behov for at lave forskellige logninger. En af de andre fede funktioner her ved DMC-100, det er, at du har mulighed for at lave simultan måling. Det vil sige, at du kan måle her via målekablerne og tankampermeter på samme tid. Prøv at lægge mærke til, at lige nu står displayet faktisk på vekselspænding. Men når du går over den her mode her, så detekterer instrumentet selv, om det er veksel eller jævnspænding, den skal måle. Lad os prøve en gang. Så kan vi se, allerede her har han fundet ud af, okay, det er faktisk jævnspænding, jeg måler, så den viser det med volten og med amperen heroppe. Og selvfølgelig så klikker vi bare for at komme tilbage igen. På siden af instrumentet har vi en lille knap her, et hurtigt klik, så går det over i dagslys mode, eller hvad man kan kalde det. Holdes knappen inde, tænder vi lommelygte, som symbol viser her. Hold inden for at slukke, og et hurtigt klik for at gå tilbage. Og hvis vi kigger en gang på siden her, så har vi her adgang til USB-C opladning. Tak fordi du så med på denne video omkring DMC-100. Lad os lige få et par afsluttende ord omkring det her produkt. Generelt så synes jeg faktisk, det er et virkelig fedt produkt. Det har mange seje funktioner.
og det har en utrolig god byggekvalitet. Knapperne føles godt. Hvis du skal have et fedt multimeter tankampermeter, som du kan bruge til hobby, til hjemmearbejde, til hvad du nu end har behov, så er det her et rigtig godt valg. Det er klart, at hvis du er fuldtidselektriker og arbejder med det 8 timer om dagen, og har nogle andre krav, så findes der nogle produkter på markedet, som måske koster det 10-dobbelte, som måske er det, du skal vælge. Men det her er fedt til ham, gør det selv manden. Det kan det hele, og det er super fedt med det her, en LCD-display. Jeg har ikke set så mange andre multimeter, der har et så klart og fint display. Mange er lidt den typiske analog streg for hver tal. Og sidst men ikke mindst, så er jeg faktisk virkelig imponeret over levetid på batteriet. Jeg tog det her ud af kassen. Jeg har ikke lavet på den eneste gang. Jeg har faktisk brugt den til de her videoer og leget lidt med den ud over det. Og indtil nu har den ikke taget en eneste streg. Det her 1500 mAh batteri holder utroligt godt. Og det er virkelig fedt, at du ikke skal skifte batterierne hver 3. måned, og du kan bare sætte en almindelig USB-C-lader til. Så ja, prøv det. Smid et par kommentarer i kommentarfeltet, hvis I har nogle spørgsmål, eller vil vide lidt mere om det, eller hvis I bare har anden erfaring. Jeg ser frem til at høre fra jer, men ellers så like og subscribe, så kommer helt sikkert nogle flere videoer. Vi ses.